Hej. Jeg vil gerne snakke lidt om, hvorfor det er så vigtigt, at skolelærerne snakker sammen i de her små, uformelle skolelærersamtaler. Det er noget med, at man ikke altid skal bruge sin tid. Tiden kan godt være knap, men man skal ikke altid bruge den på at sætte sig ned foran sin computer. Det kan godt være, at der er en kæmpe bunke stile, og det kan også godt være, at du er bagud med elevplanerne. Men hvis ikke vi som lærere sætter os og snakker sammen, og får løst de små ting, snakker om, hvorfor vi er kede af det, eller hvad der er gået godt, og hvorfor vi er så glade, eller hvad der fungerer godt, så mister skolen sin sammenhængskraft. Det er den sammenhængskraft, og det er de små samtaler, som giver os overskud til at øse ud af til de forældre og elever, som har brug for os. Så ikke altid sidde alene foran computeren og være træt eller knokleløs. Nogle gange skal du sætte dig ned med dine kollegaer i sofaen. Det er derfor, de er der. Både kollegaen og sofaen. Eller gå en lille tur. 10 minutter, så er du på sporet af fællesskabet.